vinder. Hvor godt er du forberedt til aftens kamp? Jeg er forberedt rigtig godt. Jeg er klar til, om det er så en russer eller en italiener, så er jeg klar. Jeg har set nogle bånd med ham italiener, jeg skal møde, og han er perfekt for mig. Hvad gør han er perfekt for dig? Jeg er godt lide typen, der pakker sig lidt ind og bliver hook meget, og ikke så meget den tekniske boksning, hvor man kan holde ind på afstand. Og det er lige mig, når jeg møder sådan nogen, så er jeg god til at holde på afstand. Har du ellers lagt nogen taktik? Ja, og det er at bokse ind og ud, få min point ud igen. Jeg er ikke en knockout-bokser. Når man får en knockout, så kommer den lige pludselig. Og så længe man vinder, så er jeg glad. Hvad kan vi forvente af dig i aften? Er du tændt? Jeg er rigtig tændt. Vi kan forvente en superkamp med rigtig flot boksning. Jeg har trænet meget til den kamp, og jeg er klar til ham. Altså, på alle måder, der vi vil, inshallah. Hvad kan vi ellers forvente af dig her den her sæson, hvis nu det går godt for dig i aften? Er der nogen titelkamp på vej, eller? Ja, vi regner med, at jeg skal forsvare min titel WBA. Og altså, I kan forvente en ny mester, der kommer langt. Mine ambitioner er meget høje, og jeg vil nå langt. Så der kommer en ny mester med rigtig fed stil. Ja. Det kan jeg tro. Og så er det sammen med indvejningen, og her er han på vej ind i ringen. Har vi ham? Reda Samsam! Og her i det blå hjørne er Alessio Fuolan fra Italien. Han er 29 år, vejer 71 kilo. Han er IBF Mediterranean Champion, og han har bokset 22 professionelle kampe. Rekordlisten lyder på 13 sejre, 4 nederlag og 5 kampe er endt uafgjort. Mine damer og herrer, fra Italien, Alessio, the warrior from Rock of Cannabis, Fuolan! Og her har vi ham så, kære venner. Vi har ham stående, vores regerende WBA Intercontinentale Champion, Reda Samsam. Reda er 25 år, vejer 71 kilo, og han har bokset 17 professionelle kampe med sejre i dem alle. Og 6 gange har han stoppet sine modstandere før tiden. De sidste par kampe, vi har set Reda i, det var da han i november måned sidste år i Brøndbyhallen boksede en fantastisk kamp mod den tidligere europamester Lucas Messi fra Italien. Og da han i en kanonkamp i april måned mødte Christian Plads om det danske mesterskab. Men de 2 kampe, kære venner, det er nu fortid. I aften gælder det modstanderne i det blå hjørne. Mine damer og herrer, Reda Bamba Samsam! Og vi fik præsenteret 2 boksere i sidste kamp. Til 6 omgang, og kampleder er Jan Christensen. Og det var altså fra Italien, Alessio Fuolan, og fra Danmark, Reda Samsam. De hvide shorts, det røde ringhjørne, og altså Fuolan, det blåt ringhjørne med grønne og sorte shorts. Fuolan 29 år, og for Reda Samsam og hans 25. Han går meget aggressivt ud, Jesper. Ja, det gør han også. Så han føler sig lige i det rigtige øjeblik. Alene en umiddelbart, som ligger rigtig godt til Samsam. Vi ser her, at det svinger det samme. Lige nøjagtigt på grund af den. Han holder sig meget til den ene side, Fuolan. Det åbner altså muligheden for at svinge til Reda. Jeg hørte også, at Reda var godt tilfreds med ham. Han havde set nogle videoer på ham. Og Reda, han stod godt til den italienske bokser. Og det virker også som om, at Fuolan han går utroligt dårligt på sine ben, og det kan blive Redas fordel, fordi han derved er nemmere at få ud af balance. Skal jeg love for, at der bliver udvekslet slag med boksehandskerne.
Så svømmede italieneren frem mod Samsam, og han fik bakket sig hurtigt baglæns og i et dybt slag. Jeg tror, det passer meget godt for Reda at have lidt afstand til ham. Have lidt tålmodighed, fordi Folan kommer selv ligesom her. Og det er det, der er fordelen ved det her professionelle boksning, det er over flere omgang. Det er, at man kan hele tiden køre taktisk boksning og finde hullerne i stedet for de her kampe, hvor det ikke går over så mange omgang, så får man alt for travlt. Og god hug fra Reda Samsam. Noget af alt det rene stil, han ligger for dagen, Alessio Folan. Reda Samsam og Bembam. Her får han altså en vaskeægte højre hug, og han er færdig i første omgang. Reda Samsam stopper Alessio Folan. Hold da fast på et højre hug, Jesper. Det er suverænt, det er flot. Og Folan, han står selvfølgelig op i hjørnet nu, mener han er klar, men det er han så absolut ikke. Den italienske kamikaze-stil, den holdt altså kun lige til slutningen af første omgang, inden at 25-årige Reda Samsam sendte ham i gulvet. Og den blev hurtigt vinket af kampleder Jan Christiansen. Og så fik Reda Samsam altså endnu en sejr til rekordlisten. Nu har han 18 sejre og hans 7. på knockout. Og Brian Mathisen kan tilfreds stå og få snøret handskerne af ham. Det blev kort affære. Her har vi altså billederne. Lad os prøve at se. Først venstre og så højre. Direkte på kæben. Ja, nu skal man passe på med det her bagklog, men han lagde også selv op til det Folan, ikke? Fordi han kommer farende frem hele tiden, som vi snakker om i starten. Og så ned med paraderne og op med hagesmitten, så er man sårbar. Vi fik altså endnu en sejr til Team Palle. 4 ud af 5 mulige gik til promotor Bettina Palle. Og her ser vi altså vinderen, Reda Samsam, tager det på Silkeborg-haller. Vinder efter 2 minutter og 55 sekunders boksning i første omgang. Vinder på knockout, Reda Samsam! En flot kamp. Vi har sporteret rundt det her af på. Jamen, det var en flot afslutning på et rigtig flot, endnu et flot stævne. Jamen, Samsam beviste uden en gang, at der er mange krummer i det knægt. Han er en af de stærkeste, og nu skal vi lige have lidt boogie her. Det er næsten det farligste, han foretager sig, når han bokser i efterfølgende. Det er skønt, det er skønt. Tusind tak. Tak skal du have, Og altså tak til publikum, Reda Samsam, med lidt akrobatik på canvasen. Og så var det altså den sidste sejr, og vi har fået afsluttet det her Silkeborg Stjernegala. Titelkampen giver. Reda Samsam, hvad kan du bruge sådan en hurtig knockout til? Jamen det er dejligt, man får selv tiden lidt op, og man ved, jeg ved godt, at nu, at kommer man og åbner så meget på mig, så vil jeg straffe. Det var dejligt skønt. Så det er et plus at tage med. Hvad er det for en kombination? Hvordan vil du selv beskrive den kombination, der fælder Folan? Det er, at han angriber mig. Han regner mig som en bokser, der måske bare vil sætte pareren op. Men jeg er hurtig i næverne. Det har jeg måske vist ikke læst. Han har ikke læst så godt på lektionerne, vil jeg tro. Hvad gør du nu ovenpå så hurtigt en sejr? Du når slet ikke at få dig bokset ud eller noget som helst. Hvordan kommer man videre de næste par dage på det? Ja. Udover selvfølgelig glæden af at have vundet. Jeg er selvfølgelig glad for at vinde, men jeg vil gerne have bokset lidt mere. Og jeg glæder mig allerede til næste kamp. Jeg vil hjem og træne videre. Det er det, vi er gode til. Det er det, vi kan.
Så det er bare hjemme i træningslokalet og give den gas. Så du kan ikke hurtigt nok komme op i ringen igen? Nej, jeg glæder mig allerede til næste stævn. Det her, det var lidt for hurtigt. Jeg har sat op. Dejligt publikum, masser af familiemedlemmer. Så det var lidt for hurtigt, men det er skønt med en sejr. Vi glæder os til at se dig igen og have det rigtig godt. Og endnu en gang tillykke med sejren. Rigtig sammen. Tak skal I have.